Kartoflerne de vælter op af jorden netop nu, og de fleste af os de kender mange opskrifter med dem, for de spiller en birolle i rigtig mange af de danske nationalretter. I aften der er det kartoflen, der har hovedrollen, for den kan nemlig bruges til meget mere end bare tilbehør. Er det ikke også rigtigt, Per Guldbrandt? Det er lige præcis, hvad det er. Velkommen til dig. Tak. Fortæl os lige, hvad er der med den her kartoffel? Altså, hvorfor er vi så vilde med den? Nu er de i butikkerne, vi vil lige grave dem op af jorden. Vi valgfarter ned for at købe dem. Jamen, det er jo fantastisk nye kartofler. De indvarsler jo lige præcis det, vi alle drømmer om. Sommeren, hyggen, fællesskaben, det danske. Så må jeg sige, at kartoflen som råvare måske i virkeligheden ikke så interessant, men den er interessant, fordi vi alle sammen går og glæder os til, at der skal ske noget nyt. Vi glæder os til sommeren, vi glæder os til at hygge os med hinanden. Ligesom med asparsen og med fjordregn osv. Nu sagde du selv kodeordet nyt. Kartoflen har jo altså været på bordet i rigtig, rigtig mange år. Kan vi blive ved med at finde på nye ting at lave med den? Det kan vi godt, og vi gør et ihærdigt forsøg i dag, vil jeg sige. Altså, vi ved jo alle sammen, vi kan koge den, vi kan bage den, vi kan stege den osv. I dag vil vi faktisk prøve at tænke lidt ud af boksen og lave nogle helt andre ting med kartoflen. Ja, fortæl os en gang, hvad er det, vi skal lave i dag? Jeg vil gerne vise jer, at man faktisk kan bage de her nye kartofler i hø. I økologisk enghø, sammen med nogle urter og noget godt salt og nogle aroniabær. Det giver en helt vidunderlig smag til kartoflerne. Og lad os lige få sat gang i det der hø der, fordi det skal jo have, det er sådan noget, vi skal lige have det på grillen, ikke? Ja, det skal vi. Og det er egentlig ret simpelt. Vi har høet her. Det har jeg lige udblødt i noget vand, for at vi ikke skal sætte ild til det under tilberedningen. Så jeg får lige et fad med lidt våd hø i bunden her. Og det er selvfølgelig vigtigt, at jeg lige ved, hvor høet kommer fra. At det ikke er sprøjtet og ikke er rendt hunde. Hvor kan man købe, så det skal køre ud til en bondemand? Jamen, altså, man skal kende nogen jo, ikke? Eller også så skal man jo gøre det hjemme hos sig selv. Hvis man har et lille stykke, man ved, at der ikke er blevet sprøjtet, eller er blevet luftet på, eller ellers det her. Så putter du en masse forskellige urter i? Ja, og så giver jeg den lige lidt groft havsalt med nogle brændenælder. Og så har jeg nogle aroniabær. Ja. Det her, det er sådan set det nye havtorn. Så hvis man kan få fat i dem her, så er det rigtig, rigtig, rigtig spændende bær at arbejde med. Ellers så kan man erstatte det med havtorn. Er de svære at få fat i? Altså lige nu er efterspørgselen ret stor, og producenterne er ret små. Men man kan få fat i det på nettet. Og ellers havtorn. Og ellers havtorn, yes. Ja, lige præcis. Så skal vi have fat i nogle kartofler. Ja. Og jeg har nye danske kartofler selvfølgelig. Nye danske kartofler selvfølgelig. Så det er jo altså på med dem. Ret simpelt i virkeligheden. Og vi prøver lige lidt mere med havsalt. Og de sidste urter. Og så lukker vi lige det hele med hø på toppen. Og så skal den simpelthen bare i grillen. Så skal den bare i grillen. Ja, jeg glæder mig rigtig meget til at smage det der og de 2 andre ting, du vil lave til os senere. Jamen, jeg glæder mig rigtig meget til at lave det til dig. God arbejdsløs. Tak skal du have. Ja, oven på sådan en omgang, så kunne man måske godt bruge noget at drikke, og så er det jo heldigt, at vi har besøg af dig, Per, fordi du er faktisk ved at lave en kartoffeldrik. I dag der skal vi, der laver du 3 forskellige bud på kartofler på en ny måde. Ja. Og det er jo den ene. Det er den ene, ja. Og en kartoffeldrik. Det må du hellere lige forklare, hvad det går ud på. Jamen, det handler jo om at få noget smag ud af kartoflen. Og hvordan får vi smag ud af kartoflen? Det gør vi ved at lave en karamel. Ja. Og hvordan laver vi den? Karamel, det er rørsukker, økologisk rørsukker, som bare bliver varmet op, ligesom du skulle lave brune kartofler. Ja. Så er god økologisk sødmælk, som du koger det ind med. Det er så der, man skal passe på, at det ikke brænder på, er det ikke rigtigt? Det skal man, man skal lige være lidt over det. Og så trickset her, det er, at så skal vi have friske grænskud i. Ja. Grænskud i, det er jo lige nu, og det er jo sammen med de nye kartofler. Og de har sådan en rigtig god syre, som gør et eller andet for kartoflerne, at de fremhæver smagen i kartoflen. Og det går du simpelthen bare ud på et grantræ og plukker? Ja, eller? lige præcis. De friske skud? De friske skud, ja. Og så skal du se her, så har jeg slowjuicet nogle kartofler her. Simpelthen, nu skiller jeg det ad i henholdsvis kartoffelkød og kartoffelvand. Ja. Og det jeg egentlig er interesseret i her, det er faktisk det man kalder for pulpen. Så det her, som kan man kalde en meget, meget, meget tør kartoffel? Det er meget, meget tør kartoffel. Okay. Den er bare fremragende, fordi den er god til at trække smagen ud i den væske, den kommer op i. Så det er simpelthen det, jeg gør her.
Og der skal man have en slow juicer, siger du? Ja, slow juicer er nummer 1, fordi at den ilter ikke kartoflerne alt for meget. Okay, så. Men man kan bruge en ganske almindelig også. Så skal man bare gøre det i en proces og ikke vente så meget. Godt. Så har man en juicemaskine, så kan man også være med. Lige præcis. Så er det her, skal bare op på kogepunktet og stå og hvile i 30 minutter, og så skal det gennemsigtigt. Så har vi en cocktail. Og skal vi ikke lige prøve at smage på det? Ja, det synes jeg næsten. Ja, det er ret spændt. Sådan noget, det er nærmest kartoffelvand, eller hvad? Nej, det er det jo ikke. Nej, altså jeg synes, det minder sådan lidt... Skal du ikke også have en der, så kan vi lige Bailey-agtig i smagen, ikke? Og så har jeg jo pyntet den med lidt friske grænskud og... Ja, og en smart maskine, den er lidt sjov maskine, ikke? Som kan lave nogle spiraler. Så ja. Lad os smage på det. Ja, lad os gøre det. Det smager overraskende godt. Det er meget sødt. Og så er der jo lige den her, vi havde piftet den op med en lille grænsnaps. Så det så er en rigtig cocktail. Der er alkohol i den. Ja, det er der. Nå, Per, men man kan også lave den nu. Den er god. Den kan vi godt servere for vores gæster senere, tror jeg. Så er vi også gang i noget andet over på grillen, og den skal vi også lige skynde os at nå at smage. Det er jo kartofler grillet i hø. Det er jeg lidt spændt på, og der er... Du var jo lidt skeptisk. En lille smule, må jeg sige. Og der er ikke gået ild i det. Der er ikke gået ild i det. Nej. Så... Og de skal bare på grillen og stå i hver en times tid, eller sådan? 45 minutter, så er det nogenlunde der. Men man kan jo lige stikke i den sådan, så man kan mærke, at kartoflen den er mør. Ja. Så. Men grunden til, at vi bager i hø, det er jo for at få den her gode enghø smag ind i kartoflen. Ja. Så nu kan du prøve. Skal vi se. Kan vi prøve, lad os prøve at se den der en gang. Kan vi se ud til, kan du løfte den op til kameraet, ja, så vi kan prøve at se? Nu er den jo lidt lun endnu, men ja, vi lægger den lidt. Hvis du gør det, så prøver jeg lige at smage på den her. Ja, gør det. Det ser lækkert ud. Den er meget rød. Jamen, den giver jo den her enghø-smag, og så i og med, at den er koncentreret sammen med bærene her og urterne, så virker den antrøjet, men der er ikke noget røg i den overhovedet. Men indtil videre, så er jeg overbevist om, at man godt kan lave alternative retter med kartofler, så tak for det. Og vi kommer tilbage lige om lidt. Ja. Så skal vi smage på din kartoffel. Det er det. Den står og kører her. Det glæder vi os. Det er det. Vi ses. Sådan. Så har vi faktisk kun et spørgsmål tilbage. Så skal vi virkelig tage os sammen nu. Jamen det ved jeg ikke, vi skal. Det er ikke så svært, tror jeg. I skal bare svare på, om I vil med op og smage noget lidt specielt. Ja. Vi skal op og smage på noget så specielt som kartoffelis. Okay. Sygt. Har I lyst til at gå med? Ja, helt vildt. Så synes jeg, vi skal gå op til den gode mand. Det her oppe hos Per, det foregår. Så håber jeg, der er en... Jeg tager lige den her iPad med. Man ved aldrig. Hvad så, Per, hvordan ser det ud? Det ser rigtig godt ud. Er der is til alle? Der er is til alle. Det er godt, vi håber, du har lavet en ordentlig spand fuld, for nu har vi jo altså taget gæster med. Ja, men... Så bare stille her. Se, det jeg har lavet her, det er jo en kartoffelis. Og det lyder måske en anelse underligt, men jeg tror på, at I vil blive overrasket over, hvor godt det egentlig smager. Jeg har lavet isen på baggrund af æg og rørsukker, som bliver legeret op. Og så har jeg lavet en fusion eller et udtræk af kartoffel og mælk og fløde og grænskud. Og så har jeg ladet det stå og trække, sigtet det, og så har jeg frosset det til en kartoffelis. Det er nødt til stress dig. Ja. Men altså om et minut og 10 sekunder, så er der et andet program, Ja, Der tager over. står og banker på. ja, men Vi skal nu stress også smage bare. på sagerne. Jeg er klar. Og det ser simpelthen så lækkert ud, at vi skal jo smage. I skal smage. Ja. Har vi nogle skeer parat til de Ja, vi har lige nogle skeer parat. Det er der nemlig her. Lige der. Lige Den deler jeg ud. Lige bag ved dig. Så Nå, der er der 10 skeer på. til den her is, der minder jo sådan lidt om den italienske gelato, hvis I kender den. Er det ikke sådan noget flødeis? Jo, det her det er sådan en cremeis. Ja. Ja. Det er simpelthen kartoffel. Tak skal du have. Du skal også Er have du det, ikke? Christian. Ja, tak. Ja. Ej, hvor er det godt. Hvad siger I til det? Faktisk, det er ret lækkert faktisk. Ja. Ja, det er ret lidt overstående. Vi kan bare ikke høre, hvad I siger. Nå, En frisk smager meget, meget ny. Det har man ikke prøvet før. Men smager både kartofler og is. Så overraskende godt. Ja, så Polak har talt. Han kommer fra kartoflens land, så
Han ved, hvad han snakker om. Nu lægger jeg den her igen, og så kan vi ikke høre, hvad I siger. Nej, Jeg skal også men jeg vil sige tusind tak for besøget til jer tre, og også til dig, Per, og tak for dejlig is. Velbekomme. Tak for i aften. Hej hej. Da, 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 da.